Ja, det er den her model, som er på side 123 i samfundsfag 8, og jeg prøver at vise, hvordan man kan bruge den til at se, hvordan økonomien hænger sammen, eller dele af den. Det er det økonomiske kredsløb, som det hedder, og det der er pointen, det er, hvordan pengene de kører rundt her mellem de tre sektorer, vi har i det. Vi har husholdninger, altså alle almindelige familier og folk, der bor alene, som arbejder og køber ting. Det kalder man husholdninger. Så har vi den offentlige sektor herover. Det er både stat og regioner og kommuner, som alle sammen udgør den offentlige sektor, som vi betaler skat til, og som bruger nogle penge også. Og så har vi så her nederst, der har vi butikker og private virksomheder, altså både servicevirksomheder og virksomheder, der fremstiller ting osv. osv. Og det man kan bruge den her model til, det er, at man kan se for eksempel, når man bruger nogle penge i en butik, jamen så ryger der penge herfra husholdningerne og så ned til butikkerne og virksomhederne. Og samtidig så de butikker, de betaler selvfølgelig noget løn til folk, og det betyder, at der ryger nogle penge den anden vej til husholdningerne i form af deres løn. Men så snart man har fået løn, så sørger man jo for at betale sin skat, og det vil sige, at en del af de penge, de går allerede videre til den offentlige sektor, til staten og til kommunerne, som kan bruge dem til forskellige ting, og noget af det, de bruger dem til, jamen det går så direkte den anden vej ved indkomstoverførsler, pension, kontanthjælp, alle de ting, som staten betaler til folk, som ikke har arbejde. Det kan også være SU og sådan nogle ting, statens uddannelsesstøtte til studerende. Men det er selvfølgelig også løn til folk, der arbejder i det offentlige. Det kan være sygeplejersker, politibetjente, lærere, statsministre osv. Alle offentlige ansatte, jamen de har jo også husholdninger, som får løn fra det offentlige. Og så er der det sidste sæt af pile hernede. Jamen, det offentlige bruger selvfølgelig også nogle penge. Når der skal bygges en ny skole eller sygehus, jamen så køber man en masse ting fra nogle private virksomheder, så der ryger penge den vej. Og virksomhederne, de betaler til også virksomhedsskat og forskellige afgifter, så der ryger der penge denne her vej. Og det kan man altså bruge til at få en form for overblik over, hvad det er, der sker i økonomien, når pengene de kører rundt her.